Nå. Ved skærmen større. Okay. Så. Jeg blev noget grå i toppen der, hva'? Hvid. Hvid, ja. Det er det der baglys her. Det er et indspark til parforholds soulmates, twin soul snakken. Det, der holder os sammen nu, kalder vi det. Fordi det er ekstremt, hvad kan man sige, sigende for hvordan, jeg skal lige finde mig selv her på den her, ja. Og jeg prøver at se, så kommer den frem sådan der. Nå. Det er fordi, at vi gør sådan der. Ja, nu, vi er lige teknisk, Johnny og jeg. Se det. Kommer den frem sådan der. Nå, nej, det var i storyen kommer frem. Nej, det er stories, der er der, ja. Okay. Så det, der holder os sammen nu, indikerer jo også, altså den overskrift, kan man sige, indikerer også, hvad var det, der holdt os sammen i starten, og hvad har holdt os sammen? I det hele taget, er det skiftet? Og det indikerer overskriften, jo. Jeg sidder lige og ser, hvordan vi... Hvordan ser det ud? Det ser sådan her ud. Det ser godt nok ud, ikke? Jo, det synes jeg. Så kommer det så ind sådan, som det format der. Okay. Så jeg plejer sådan lige at skubbe den lidt der, ja. Så det, der holder os sammen nu, og det, der holder os sammen i starten, det har jeg lige tænkt over nu, det er på en måde det samme. Og det der er med det er jo, at... det skal jeg se, hvordan jeg skal forklare det, men altså, selvom det, der holder sammen i starten, var det, der holder sammen nu, så er vores parforhold radikalt ændret. Omdrejningspunktet for vores parforhold er radikalt ændret. Og der er sådan en lille twist i det der med, at det, der holder sammen i starten, også det, der holder sammen nu. Fordi jeg har lige sagt, at det, der holder sammen i starten, det er ikke det, der holder sammen nu. Så der er 2 sandheder, der er sådan ligesom tilsyneladende går imod hinanden. Jeg skal se, om jeg kan udtrykke det. Jeg må se, om det kommer frem, men det er i hvert fald sådan, det er. Og sådan er det jo tit til en line, men det er, at der er flere sandheder, der er tilsyneladende modstridende, men de er sande i samme felt, i samme situation. Det lyder meget abstrakt, men det er det egentlig ikke. Så helt konkret, så mødtes vi jo i den ånd, at vi ville tjene verden. Og det var vi. Vi var et discipleskabspar, ligesom dem vi så op til dengang. Så var vi sådan et discipleskabspar, og vi sammen skulle vi tjene verden, og det har været min drøm længe. I det hele taget det at finde partner, har været min drøm, så længe jeg kan huske. Min første min første soulmate-kærlighed, soulmate-lignende kærlighed, var jeg ikke mere end 5-6 år. Han hed Ulrik, og da han rejste fra The Hood, så græd jeg som piske. Det var en stor sorg. Så jeg har haft et par stykker af de her soulmate-lignende forhold, i hvert fald med en dybere genkendelse. Johnny, jeg ved, du også har ønsket parforhold, så længe du kan huske. Ja. I hvert fald feminin kærlighed fylde. Ja, der har været en længsel efter kærlighed, feminin kærlighed fylde, som du siger. Og jeg projicerer det ud på kvinder, og tænkte, det er der, det kommer fra. Det er dem, jeg skal have det af. Og så... Ja, der har også været hos mig en længsel efter parforhold, og efter mange år med et fast parforhold, som så stoppede efter mange år, så ligesom jeg længes efter en åndelig partner. Ja. Fordi det var ligesom, at der manglede den dimension i det forrige parforhold, at jeg kunne dele min spiritualitet med hende og omvendt. Og så derfor tog jeg så nogle ændringer i, hvad jeg længtes efter, og begyndte at kigge mig om efter åndelige partnere.
og havde et par stykker, inden jeg så mødte Linda. Og vi havde en fælles ven, som sagde til Johnny, da han havde mødt mig, nu går der 3 måneder, meget klaverant, nu går der 3 måneder, så er det ligesom en eksplosion i dit liv, og en sortlæder sofa kommer ud, eller sådan noget. Ja, en atombombe i dit liv, sagde en atombombe i dit liv, og en sortlæder sofa kommer ud. Det var rigtigt, den sortlæder sofa kom ud, og det var en atombombe. Ja, der var nogle grå der, men den røg ud. Det var noget sort, den der læder sofa. Var den det? Ja, Nå ja, den grå, den var det var hvilestolen. Nå ja, det er rigtigt. Den røg også ud. Ja, så vi mødtes i den ånd der, at vi ville lave tjeneste for mennesken. Vi var på en måde, hvad kan man sige, vi vil ikke sige træt, men vi var ligesom, vi var fyldt af, eller vi med... Om der var kommet en længst, fordi jeg har altid længes efter parforhold, men der er yngre, der gik jeg jo ikke længes efter twin mates og twin souls og soulmates og sådan noget. Det kom, da jeg blev åndelig, så kunne jeg se, at der er en dybde. Mm. Det skiftede jo, da vi blev åndelige, ikke? Jo. Men der, for mig var der i hvert fald en mættelse af det, man ville kunne kalde et ikke-spirituelt parforhold på en måde. Mm. Og i det, der troede jeg nok, at mættelsen var vel også sådan en form for... Jeg var måske træt af sådan de der personlige skærmødsler, der kunne være imellem par, og de der personlige ting. Det er som om, at dengang troede jeg, at det kunne man ligesom springe over. Ja, det var også det. Det er der den radikale forskel er, og så er der alligevel ikke en forskel. For det er det, vi kommer ind på nu, det er, hvad holder os sammen nu? Det samme, at vi ønsker et åndeligt parforhold, men vi vidste egentlig ikke, hvad det var. Men vi vidste bare, at længden gik på det, så havde vi vores forståelse af, hvad det var. Så dengang, der hed det, vi ønskede et åndeligt parforhold, og alt det personlige liv, det var noget fnider. Det var virkelig ordene, vi brugte. Det var noget fnider. Vores personlige behov, vi havde i forhold til, hvordan den anden skulle opføre sig, sådan noget, det måtte bare ligesom træde til side, og så skulle vi tjene verden. Ja. Så det der remain, det er det åndelige parforhold. Så da jeg startede ud med at sige, at der er 2 sandheder. Ja, vi ønsker et åndeligt parforhold, det har vi stadig. At det personlige liv er trådt til side, det holdt ikke. Så er det mod, det kom til. Det kan selvfølgelig så meget, at vi væltede over det igen og igen og igen. Og det kan vi stadig. Men hold kæft, vi væltede over det. Altså, jeg mener, væltede over det. Og jeg havde det bare sådan, fordi jeg har sådan en flugtmekanisme. Jeg bliver ikke noget, der går rundt. Så jeg var bare sådan, det vil jeg ud af, det vil jeg ud af, det vil jeg ud af. Men Johnny, han var ligesom det første parforhold, jeg havde. Det her det er det 3. lange parforhold, jeg har. Først et på 5-6 år, så et på 9 år, så det her. Men Johnny har den første, hvor jeg ikke decideret flyttede. Jeg troede med det de første mange år. Så ville jeg ikke være sammen. Og det ville jeg ikke. Og så flytter jeg, så må du flytte og sådan noget. Hvor i de andre parforhold, der flyttede jeg rent faktisk frem og tilbage. Og så flyttede vi et andet sted og sådan noget. Så det er et ret stort fremskridt. At jeg har bare snakket om det. Fordi det personlige liv, det kom til at fylde så meget. Og vi havde jo en drøm om, for det så vi jo og hørte, at det skulle det ikke. De disciple, de skal være gennemsigtige, de skal være altruistiske, de skal være uden personlige behov, og så skal de tjene verden. Altså det kan godt være, at det er lidt kantet, som jeg stiller det op nu, men det var ikke langt fra. Det var da ret tæt på, men det var måske på også det, sådan, som vi hørte, ikke? Også og troede og selv troede på at have som ideal. Ja. Ikke? Jo, men det var også det sted, vi var tilknyttet. Det var også det steds idealer. Ja. Omkring det personlige liv. Det skulle ikke fylde for mig, fordi det ligesom, det lukker sig om sig selv, de der personlige behov, og så kommer man aldrig videre, man kommer aldrig ud til at hjælpe menneskeheden, som man jo, som vi skulle der. Det er det. Og det var ligesom noget af mig, det tænkte jeg, det passede godt med mig, fordi at jeg var ikke særlig godt connected med mit personlige liv, mine følelser. Så der snupper vi. Den vej snupper vi, så springer vi over det, man kan kalde det, er det, man kalder spiritual bypassing? Eller? Ja, det tror jeg. Ja, okay. Så jeg lavede lige en bypass-operation der. og så tænkte jeg, det er lige mig ikke at bruge for meget tid på det, så kunne vi tjene verden. Men det viser så, at det var også svært at tjene verden. Altså, selvom vi har haft mange fede oplevelser, vi har rejst rundt, og vi har
haft mange smukke tjenester og mange smukke oplevelser omkring det at tjene verden, så kom vores personlige liv faktisk i klemme. Jeg vil ikke sige, at det kom i klemme, men altså, det gjorde faktisk, at vi har svært ved at tjene verden. Ja, i hvert fald på de præmisser, Altså som på den måde, der blev stillet altså, op der jo. For tjene verden, det måske skal vi definere, hvordan vi oplevede det dengang. Det var tjene verden uden for os selv, eller som en strøm eller en energi. Det vil sige, vi går derhen og tjener nogen derhen, vi samler nogen og tjener dem, vi holder noget foredrag, vi laver terapi, og vi tjener nogen derude, er sådan meget konkret. Sådan meget sådan uselvisk, og vi donerer pengene videre til noget, til noget fælles, til en fælles ting. Og det var sådan gennem foreningsarbejde, og vi skulle ikke have så meget selv og sådan noget. Nej. Og så var det også, at vi tjener verden gennem indstrømninger og energier og lysarbejde, som vi så gav til verden på de måder, vi nu gjorde det på med meditation og tjenester og sådan noget. Så det var den måde, vi forstod det åndelige arbejde dengang. Ja, og der var den forståelse dengang, så at det arbejde automatisk vil forvandle din personlighed, og du vil langsomt forvandle dig væk fra, hvad skal man sige, en personlighed og mere sjæl, hvis man kan sige det sådan. Ja. Og jeg tror begge to, vi må konkludere, at sådan oplevede vi det i hvert fald ikke. Nej. Det er ikke fordi, at der ikke var noget forvandling eller forandring, da vi bare der. Nej, det er det ikke. Det er ikke det. Og heller ikke fordi det ikke er, jeg synes, jeg kan godt se ideen i det. Altså, man kan komme ind fra den side på den åndelige vej, hvor man kommer mere fra tjenende, og man kan komme ind fra en mere individuel side. Og vi er jo så kommet ind fra den tjenende side, nu er vi gået over i det, der hedder, det vi kalder individuel spiritualitet. Og så det kan der godt være noget om. Det, der bare skete, det var jo, at vi kunne ikke holde den der. Ideen var, at vi så skulle holde den der, indtil vi var fuldt oplyst og gennemstrømmet af vores sjæl, og det tog for lang tid, i hvert fald, til at jeg kunne holde... Det tog for lang tid. Jamen, til at jeg kunne ligesom holde, hvad skal man kalde det, de der personlige modstande nede, som opstod mod den måde, vi skulle arbejde på, eller vi arbejdede på. Så jeg havde meget sådan modstandskoster, angst på, og hvad skal vi holde mange foredrag og sådan noget der, altså i forhold til det. At komme til tiden og få det hele til at virke og få pengene hjem og alt det der, var der penge nok at det sled på mig faktisk, og det skabte så meget modstand i mig, at jeg til sidst det ikke rigtig var til at få med. Ja. Ikke? Altså, og jeg gad ikke at skubbe, fordi mange år skubbede jeg bare. Der synes jeg, det var sjovt, når du skubbede Johnny, men det holdt jeg op med, synes jeg var sjovt. Så det gik ligesom i stå for mig på den måde der, fordi at der var nogle personlige ting i det, som jeg tænkte, de skal bare overvindes, de skal bare, jeg fokuserer bare min vilje på, så bliver jeg bare ved med at gøre de samme ting, selvom der er modstand, fordi det var ligesom forståelsen dengang, at vi skulle presse igennem de modstand, som personligheden har. Ja. Og det gjorde vi også, og det tror jeg også havde en vis værdi, men på et tidspunkt så blev modstanden bare så stor, modstanden bare så stor, at den satte en stopper på, og det blev også og den kommer til at sidde imellem os på en eller anden måde, fordi, det må man sige. Fordi du blev ved med at sådan, ligesom skubbe på, eller presse på, skal vi ikke, og kan du ikke? Og det var jo en kamp hver gang, og det var overtagelse, og det var skrig og skrål, og det var gråd, og det var kompromiser, der var fuldstændig... Altså, vi kunne ikke finde nogle kompromiser, og når vi fandt dem, så var de ikke ordentlige. Så begyndte det også at kunne mærkes i krop og psyke, for mig i hvert fald. Om der er en direkte link der, det ved jeg ikke, men jeg begyndte at få flere smerter i kroppen, jeg begyndte at få sådan mere hovedpine, chok, energi, angst i forhold til det, vi lavede, og det er helt klart, at det også gjorde, at altså, min begejstring, den dalede gevaldigt i forhold til det. Ja, og vi fandt ud af, at vi havde et billede af, at vi ville gerne være dem, frem for, altså ligesom, der var ligesom en forvrængning der, vi ville gerne være dem, der tjener. Og vi kunne ikke blive ved med at finde ud af det. Nej, jeg synes for mig, tordnede udfordringer sig op i forhold til det også at være hjemmefra, rejse ud og finde et sted at sove, og finde noget god mad, ordentlig mad, som vi kunne tåle, og alt det der. Og... Altså den energi, man hører hos Johnny nu, det er jo det, som vi i dag kalder ADHD eller ADD.
og det er OCD, og det er autisme. Så i dag, der er vi jo så gode, at vi kan kategorisere og diagnostisere vores, hvad kan man sige, personligheder, eller de reaktioner, vi har haft for mange på tidligere tider, altså traumereaktioner, de er blevet til nogle forskellige diagnoser, afhængig af, hvordan man ser på det, men det er jo sådan, jeg oplever det. Og dengang, der vidste vi ikke, det var det. Selvom vi arbejdede med traumer, så kunne vi ikke se, at fordi Johnny er så fast i kødet, han er så samlet, at det var svært at se, at det var det. Jeg så det jo bare som uvillighed og uinteresse og en konstant, hvad laver du egentlig i det her parforhold, hvis ikke du vil tjene sammen med mig og sådan noget. Hvad laver vi egentlig sammen, hvis ikke? Det er jo det, vi er sammen for, vi skal tjene, hvad laver du egentlig her så? Og det så den der side, de her sider, man kunne kalde autisme, OCD og ADD, ADHD, de kom i den grad i fuld flor, fordi du var kastet ud af din vante gænge, og det kunne ADD ikke tåle, det kunne OCD ikke tåle, det kunne autisme ikke tåle. Nu lyder det som om, at Johnnys personlighed kun er det, men de sider af hans personlighed, jeg har selv noget ADHD og nogle andre ting, man kan karakterisere som diagnoser i min personlighed, men de sider, de kom frem i fuld flor. Kan man sige, at jeg var katapultiseret ud af min comfort zone, eller hvad? Ja, det var den der atombombe, som Kim han talte om. Det ja, der var noget strålingsskade derefter. Atombombe, ja. Og altså en atombombe er jo en katastrofe, hvis ikke den bliver brugt, og en kæmpe katalysator for vækst, hvis den bliver brugt. Og det var lidt af hvert, ikke? Og dengang var jeg ikke sådan særlig meget gearet til vækst, vil jeg nok sige. Altså, jeg var sådan mere gearet til at... Nej, jeg tror hverken du eller din omgangskreds eller jeg så, hvor meget du egentlig havde fæstnet dit liv. Ja. Jeg lavede lidt fis med det, når vi havde foredrag, ikke? Ja. Du havde fæstnet dit liv der på Jørgen Brøndlundsvej, som jeg siger der, ikke også? Og jeg havde det sådan, når jeg kom ind i hans lejlighed, altså ligesom der var sådan en fast energetisk gang. Vi går den her gang, vi gør det her hver fredag. Vi gør sådan, og vi gør sådan. Jeg kunne bare mærke, hvordan Johnnys liv var lagt i faste rammer. Og det havde jeg meget sjov med. Jeg synes, det skal da bare skubbes til og sådan noget. Hvor det jeg ikke så dengang, det er OCD, det er ADD, det er alle de her diagnoser, der holder Johnnys liv på plads. Sådan at du ikke gik til i angst. Fordi den holdt traumet på plads, og det anede det ikke. Og det jeg gjorde, det var jeg bare banke imod det, og banke imod det, banke imod det. Og det er jo selvfølgelig ikke stilen. Det kan godt være godt at springe ud af bunkerjump gang, men slet ikke så meget. Det var du ikke gearet til. Og jeg med min ADHD, den er risikovillig. Den skal have noget nyt hele tiden. Den skal have foder. Den skal bare, det er sådan ligesom HSP-forening. Dengang vi lavede HSP-foreningen, der havde vi også en diagnose, kan man sige, en karakter. Hvad var det hed? High Sensation Seeker, altså man søger high sensation, så det gør man som ADHD for at få arousal og for simpelthen at være vågen, for at dopamin det rejser sig. Ja. Så Johnnys liv, det fik min arousal til at dale, og jeg blev nærmest angst, og mit liv fik Johnnys arousal til at rejse mig, da han fik angst, så vi var på den måde fuldstændig umage. Et umage par, kan man sige på en eller anden måde. Virkelig et umage par. Altså helt vildt. Men det opdagede vi egentlig ikke i starten, faktisk. Nej, fordi vi havde jo den der stil der, vi skulle bare træde hen over det. At man kunne bare træde hen over det, og så kommer sjælen og hjælper en og sådan noget. Og det gjorde den egentlig ikke. Og det var min stil i det hele taget. Det var følelseslivet, det kunne man bare ignorere. Man kunne ikke rigtig bruge det til noget. Og så troede jeg, at når man ignorerede... Ja, i øvrigt havde man ikke noget astrallegeme, det var bare noget fis. Nej, men Teosofien, de sagde jo, at astrallegeme, det findes ikke nærmest. Nå, men jeg synes, de erfaringer, jeg havde med mit emotionslæme, det var, at jeg synes altid, det stod i vejen. For eksempel, hvis jeg skulle noget nyt og starte på et nyt job, så var der jo altid en modstand, en angst for at komme afsted. Og så tænkte jeg, hvis jeg lytter for meget til det, så kommer jeg aldrig afsted. Så bliver jeg bare siddende derhjemme. Og det gjorde du jo også. Nej, men jeg kom jo trods alt afsted. Jo, men jeg mener, din eks, hun sagde til mig, det første hun sagde til mig, hvordan fanden har du fået Johnny ud af
Ved af Nordbyen i Frederikshavn. Hvordan har du fået John ud af Frederikshavn? Det er bare Nordbyen i det Og hele taget. så sagde jeg til hende, vi har dem metoden, og så grinede hun bare helt vildt. Ikke? Altså, hun var godt klar over, at det, jeg havde gjort, det var radikalt. Det var historisk. Det var historisk. Det må man sige. Så mere end vi regner med, og mere end du måske selv har op, det er jo ikke sådan, John han siger, jeg vil ikke have uforudsigelighed, og så sætter jeg mit liv sammen sådan her. Det var bare sket, det var måde, han var på, og det tror jeg, der er rigtig mange i din omgangskreds, inklusive mig selv, som ikke så, hvordan du faktisk sørgede for dig selv og dit traume ved at gøre dit liv forudsigeligt, på den måde, det nu passer til dig. Yeah. Og jeg kom ind og sagde, det duer ikke, det er meget uåndeligt, det skal vi ikke have noget af, og det duer ikke. Nu skal vi ud i verden og tjene, altså, fordi, jeg ved ikke, man kunne egentlig også have tjent hjemmefra, men jeg ville ud i verden, fordi jeg skulle have gang i den. Hold kæft, jeg skulle have gang i den. Yeah. Og det er ikke, fordi det har ændret sig, men ja, der er andre sider af mig, og det har modificeret sig. Altså den del af min personlighed, den har forvandlet sig. ADHD-personligheden har undergået en forvandling. Men den er der stadigvæk, og det er jo min personlighed. Det er min personlighed, ligesom din også er der. Mm. Jeg elsker de der diagnoser, fordi de kan sige meget præcis noget omkring vores personlighed, og det kan anerkende. Altså jeg synes bare, vores parforhold viser bare, hvor meget man ikke kan bare springe over personligheden. Mm. Og hvor meget, fordi vi har virkelig forsøgt, jeg vil sige, jeg har i den grad forsøgt i hvert fald. Altså, jeg siger ikke, du ikke har forsøgt, men fordi jeg har forsøgt at skubbe dig, jeg har forsøgt at få dig til at springe over, og du har forsøgt at hoppe med på den. Mm. Så du har også forsøgt, men jeg tror, du har vidst mere, end jeg har, det går ikke. Hvad har jeg? Vidst mere, end jeg har, at det går ikke. Det kan godt være, ja. Altså, det er da muligt. Det er ikke sådan, du tænker, eller hvad? Nej, det har jeg ikke tænkt over, egentlig. Nå. Men i hvert fald altså, så... Der var der mange ting, der gik, som jeg ikke troede gik. Ja. Og omvendt måske også, fordi jeg var jo sådan altid, det går ikke det her agtigt, synes jeg. Ja. Og så gik det samtidig alligevel. Altså. Ja. Så jeg tog ofte det hele på forskud, sårene i hvert fald. Ja, og bekymringerne. Og det blev til meget neurotiske energier, som jeg slet ikke kunne holde til at gå i. Så det var ligesom første halvdel, det var sådan, vi skal tjene verden, træde igennem personligheden, og så skal det nok gå. Og det endte jo så egentlig med, at jeg begyndte at undervise alene. Ja. Og da Asger han gik over, så gik hele hans tankeform fra mig. Og det var spændende. Og som jeg tit siger, det bedste, der er sket mig i mit liv, er, at jeg har mødt Asger. Det skal jeg lige styre for, at jeg ikke begynder at tude helt vildt. Ikke fordi det gør noget at tude, men det gider jeg ikke lige gøre nu. Ja, sådan og det bedste, der er sket, det er også, at han er gået over. Fordi så kunne jeg ligesom se mig selv. Og det var en helt anden Linda. Der er sket noget i mit liv, der gjorde, at jeg blev nødt til... Jeg havde sådan en opvågning af min kvindelighed med seksualitet og en kundalini-rejsning. Det vidste jeg ikke, det hed det engang, men... Der gjorde jeg så helt automatisk, så bare begyndte at orientere mig mod det at være kvinde, og orientere mig mod at undervise kvinder, og orientere mig mod at forstå, hvad det vil sige at være spirituel kvinde. Og så tog det jo sådan på den måde en drejning, ikke? Helt automatisk. Men du var jo med stadigvæk, og der var stadigvæk det der skub og tjohej, og vil du med og vil du ikke med. Det var sådan det så vanligt. Men jeg kunne i hvert fald finde et omdrejning. Jeg kunne finde et sted, hvor jeg ikke skulle skubbe dig, hvor jeg bare kunne selv gå i gang. Ja, så var det jo sådan, da vi var i den gyldne cirkel, at der var der ligesom, hvad skal man sige, en organisation, som vi kunne læne os ind i, som støtter op omkring os, som vi ikke altid selv skulle opfylde den dybe tallerken i forhold til, hvor vi skulle undervise, og vores målgruppe, og der havde vi jo også en støtte der, og det var en fantastisk tid at være på den gyldne cirkel. Ja, det var det var fantastisk. Det står stadigvæk som noget helt enestående at få lov at opleve et spirituelt fællesskab på den måde der, ikke? Og Asger og være tæt på Asger Vonne, det var jo bare så... det var ren optur. Det må man sige. Det var ren optur, og det var fantastisk. Og så var der i den optur noget, der blev glemt og gemt. Og det kom
stille og roligt kunne vi jo se, hvordan der er noget der her, der ikke fungerer. Vores personlige liv, som vi jo synes skulle forvandle sig af sig selv, det gjorde det ikke. Det gjorde det ikke. Det gjorde det ikke. Tværtimod, så tror jeg nok, at der var nogle ting, der blev sådan lidt mere cementeret i vores personlighed. Jeg er det her menneske, hvor det kan ikke laves om. I hvert fald der. Jeg er det her menneske, John han er det her menneske, det kan ikke laves om, og de to ting kan ikke forenes. Og det er jo ikke sådan, at det bare var, vanskeligt i forhold til vores, det vi kalder tjeneste, eller det, som vi mødtes i, at vi ville hjælpe andre og tjene verden. Det var ikke sådan, at det bare blev lavet om i forhold, altså det bare var vanskeligt i forhold til det. Det var vanskeligt på alle områder i vores liv. Altså det er jo sådan, nogle gange så griner jeg, hvad er det nu i dag? Nu ved vi jo, hvordan ADHD og ADD og Asperger, og det fungerer, ikke også? Men altså, i starten der havde det sådan for helvede, altså, eller på et tidspunkt, der fik jeg det sådan, vi kan jo ikke, og det kan jeg jo stadigvæk finde på at sige, vi kan jo ikke engang gå sammen ude i køkkenet, hvad er det for noget? Vi kan jo ikke, og dit, og du og dat. Men når man kender noget til de her diagnoser, det var stærkt traumer, så kan man forstå det, og så kan man respektere det, og så er det bare ligesom at, når men du har et halvt ben, og du har en dårlig skulder, og her bliver jeg faktisk nødt til at sidde ned, og så er det ikke længere end det. Men altså, det var virkelig, jeg ved ikke, hvor var det, jeg kom fra, hvad var det, jeg ville sige her? Men det var ligesom opvågning, kan man sige, efter den gyldne cirkel, hvor jeg også... Nå ja, hvordan det virkelig cementerede, at der var noget, der ikke kunne laves om. I hvert fald ikke med den stil, vel? At man bare skubber og trækker. Det har haft sin virkning, og jeg vil sige, når alt kommer til alt, så skal der med den personlighed, Johnny er, noget skub til. Hej, når vil du gerne op, så kom. Jeg ser, om du kan finde ud af at komme op. Hej. Og det var. Hej. Hej, Dulla. Kan du ikke lige vente om? Hvad? Kan du ikke finde ud af at vente om? Kan det? Jo, det kan hun tage. Jeg ved det. Skal hun nok finde ud af. Det tror jeg ikke, hun vil. Jo, kom her. Se. Sådan. Nå. Så. Nå, okay. Så kunne du ikke være der. Prøv lige vent. Og kom op, du der. Kom op. Sådan der. Prøv så at sætte dig der. Sådan der. Så kan hun ikke sådan sidde sådan her. Så sidder hun lige her. Hej, fisen. Ja, vi er lidt kedelige. Ja, du er sød. Ja, du er sød. Ja, du er sød. Det er sød, ja. Så det var... Altså, det var et skift. Og det tog vi, det var da Asger han så gik over. Jeg tog konsekvensen af det skift. Okay, nu handler det om mig som kvinde og mig som person. Det der med, at ego skal ud, og personen skal ud og sådan noget, det kan jeg ikke arbejde med mere. Jeg brugte stadigvæk de termer, men jeg kan ikke arbejde med det mere. Og jeg var jo så heldig, at, Asgers tankeform og hele den gyldne cirkels tankeform forsvandt. Så der var frihed i toppen. Jeg kunne begynde at tænke nye tanker. Jeg kunne begynde at tænke, og jeg fandt nye åndelige lærer. Kvindelige åndelige lærer. Kvindelige lærer, som kunne møde mig i denne her smukke, vilde, voldsomme, radikale drejning, mit liv tog i forhold til at være kvinde og være en åndelig kvinde. Altså hele den her sådan orgasmiske, erotiske vibe, der kan rejse sig, når Kundalini starter nedefra i hvert fald. Så det vil du egentlig ikke være snakket om. Du vidste ikke, hvad det handlede om. Du måtte bare se til, der foregår noget med Linda der, ikke også? Så fulgte du med stille og roligt fra sidelinjen af, ikke? Jo, men jeg havde min egen lidt lignende proces i forhold til, da vi flyttede fra den gyldne cirkel. Vi flyttede ret langt væk derfra, og det var ligesom, som Linda siger, at vi kom ud af den gyldne cirkels tankeform. Så kunne jeg ligesom begynde at mærke mig selv, og mærke mine erfaringer i forhold til den måde, tjeneste blev fortolket af Asger på. Ja, det er det. Og det kunne jeg mærke, det kunne jeg ikke. Det kunne jeg ikke være med til. Det var for mig i hvert fald. Og sådan har det altid været, men du har kendt det vel egentlig dengang? Ja, jeg kendte det sådan lidt mere, sådan, hvad skal man sige, jeg kendte det sådan på en sådan...
ærlig måde over for mig selv. Altså, Ja. jeg kunne bare eje det, simpelthen. Det kan jeg ikke. Ja. Så der tog jeg bare ligesom en konsekvens af det, og tænkte, jeg må finde en anden måde, eller også jeg stopper bare på den her måde. Ja. Og så må jeg se, hvad der sker der. Og så begyndte vi så vi arbejdede meget med englemennesker dengang, så begyndte jeg sådan ligesom at bevæge mig lidt ind i det. Ja. Som tog mit eget skridt ind i at være en form for selvstændig underviser i forhold til det, ja. Så. Nå ja, nu tror jeg, hvad det var, jeg vil sige. Ja. Er det færdigt? Ja. Ja, det er vi. Altså, det var det, at... altså, nu lagde vi jo meget vægten på det der med, at vores tjenestearbejde havde et udtryk, og nu har det fået et andet, og det kommer vi til. Men at det tjenestearbejde, det måtte vi også se i øjnene, at det var også med til, ligesom, og det var kantet, og det var for stramt, den måde, vi skulle tjene på, og også skulle personligheden ændre sig. Hvor det, jeg sagde, det var ved at sige, det var jo ikke kun vores, fordi den her livestream handlede om ligesom at tabe ind i, hvad er det, der holder os sammen, og hvad er det for et parforhold, vi har nu, i forhold til dengang. Og det, jeg vil sige med det var ikke kun vores tjenesteområde, vores måde at tjene på, der var vanskeligt. Altså efterhånden, så var den stil med sådan at bare sige, personligheden, den må flytte sig, den må forvandle sig, det virkede ikke. Altså det virkede ikke i forhold til vores samliv, i forhold til vores værdier, i forhold til, hvordan vil vi indrette et hjem, hvordan vil vi handle ind, hvordan vil vi kysse, hvordan vil vi have sex, hvordan vil vi være sammen med venner, hvordan vil vi have mennesker ind i vores liv, alt. Alt. På alle områder, så var vi så radikalt forskellige. Og vores personlighed konstituerede sig meget, meget stærkt og radikalt forskellige. Så stilen med, at sjælen nok skal klare det, hvis vi tjener, så klarer den det på alle områder af vores liv, den virkede fucking ikke. Hvad siger du den måde? Fordi det gjorde den ikke. Vi blev nødt til at på et tidspunkt at sige, jamen det her, det fungerer ikke. Vores liv fungerer ikke. Vores personlige liv fungerer ikke. Vores daglige liv fungerer ikke. Det er smertefuldt at være mig og dig i vores personlige liv. Vi kunne ikke bruge de åndelige principper, vi startede ud med. Det var simpelthen for voldsomt. Vi må bryde med den der upersonlighed i forhold til livet. Vi må bryde med den åndelige upersonlighed, som vi havde hørt om. Som Asger var så optaget af, og også en disponent for. Altså, ja, han var god til det. Han var god til det, og han fik jo et stort center op at køre. Ja. Så det kører stadigvæk, og dem, der er inspireret af det, de går den vej. Men for os, så kunne vi bare mærke, eller det har vi måske bare erkendt langsomt, at den vej fungerede ikke for os. Og vi skulle egentlig igennem det personlige liv. Man kan sige, på en måde blev vores personlige liv og vores parforhold også et tjenesteområde. Ja, vi blev tvunget ind i det, for det fungerede ikke. Fungerede ikke. Og det jeg vil gerne pointere igen, det var alle områder. Der var et område, hvor det ikke var godt. Det var, når vi rejste ud og var i andres hus, på hoteller, på bed and breakfast, eller i vores campingvogn, og vi tog væk fra vores liv og vores hjem, så fungerede det. Det begyndte jeg at se. Så det blev vores helle. Lige snart vi kommer væk fra den vante gænge, og væk fra det, vi er til daglig, så havde vi nogle oaser. Men vores daglige liv, og vores måde at være sammen på vores daglige liv, og vores samvær på alle planer, der holdt den upersonlighed ikke, som vi kom ind i livet med, som vi kom ind i vores åndelige virke med. Tværtimod, det begyndte virkelig, og kæft, det begyndte at stramme. Så nu skal vi så til at fortælle, hvor godt det er. Og det er ikke blevet bedre. Se, der 2 med, men den ene er dig selv. Den ene er mig selv. Jeg kigger på mig selv. Selvopdaget. Sådan du er. Det var det, Asger havde. Ja, han havde selvoptagethed. Det havde han meget svært ved.
Og han havde også mange sjove kommentarer til, og vi lærte i hvert fald, hvis vi nu skal tage at drage ham ud af ligningen, så lærte vi i hvert fald det der med sådan at gøre lidt nar af personligheden, gøre lidt nar af personlighedens behov, og gøre lidt nar af begær, og gøre lidt nar af ego og sådan noget. Og det kommer altså til at bide os i den grad i røven. Og nu skal vi jo skylden på det, Asger. Men altså, det passede til noget også. Vi havde en måde at være åndelig på, der kom frem, så det passede til os. Det er jo ikke hans skyld. Men det passede til os, og vi tænkte, den snupper vi. Ja, altså det må jeg jo sige, altså det er vores eget ansvar, jo, at vi har bare sagt, det lyder fedt, det der, lad os gøre det, og vi var meget inspireret af det, og Ja. altså, vi kan jo ikke skylde på Asger på den måde, og Kun det var jo... Nej, det kunne vi ikke. Det er jo sådan heller ikke det, vi... Derfor kan man godt forsøger. italesætte det. Og det kan vi især. Altså, jeg italesætter det, fordi han er gået over, ellers så vil jeg ikke gøre det. Så der står vi. Vi har prøvet... Der er vi nu... Der hvor vi er nu i samtalen her, der er der gået 10 år cirka ind i vores parforhold. Og vi har prøvet at være upersonlige. Vi har prøvet at tjene. Og vi har prøvet at... Alle de ting, som vi havde testet det. Vi testede, virker det her for os, og det gjorde det ikke. Det virkede ikke for os at være upersonlige. Tværtimod, alt det bimlede og bamlede. Og så ville skæbnen jo, Asger gik over, og min spiritualitet ændrede sig radikalt til at blive feminin, til at handle om det at være kvinde. Så hvis man så skal prøve at skrue frem, hvor er vi så kommet frem til nu? Hvad er vi kommet fra? Nu er det kun os, der ser med, Johnny. Nu er det kun dig, der ser på os. Vi skræmte den der en væk. Ja, det vil vi for kedelige nu. Ja. Så vil jeg sige, det på den her måde, Johnny, jeg synes, du giver mig ret. Jeg synes stadigvæk, det er vanskeligt. Jeg synes, det er fucking vanskeligt at være en personlighed, der hedder mig, sammen med en personlighed, der er dig. Jeg synes stadigvæk, det er skide vanskeligt at gå rundt med dig i køkkenet. Og her til daglig, i dagligdagen. Der er så mange ting, der skal tages hensyn til. Og alt det der flow, det der feminine flow, og det kreative flow, og alt der, hvor jeg sådan, bare sådan synes, jeg kunne gå den og den vej. Det bliver i den grad stoppet af Johnnys anden måde at være i verden på. Og Johnny, han vil sige det samme. Ja, jeg synes... Du bliver i den grad stoppet i at være dig sammen med mig. Ja, så den del af mig, som gerne vil have forudsigelighed, og alting skal være planlagt, og vi skal ikke gøre for meget, uden at vi har tænkt over det længe. Den... Vent og drej det i bekymringen og neurosens energi. Den bliver jo i høj grad udfordret. Vi kan også sige det i selvomsorg. Nu gør jeg nar af det, men i omsorgen til, at uforudsigelighed, det er dit kryptonit. Ja. Men jeg må så også sige, at det har været gavnligt for mig at gå ind i den proces, selvom den har været så vanskeligt. Fordi at det var så cementeret i mig, at det kunne jeg ikke have gjort noget ved alene. Altså der var så meget fastlåsthed, tryghedstrang, fordi inden bagved, der ligger traume jo. Chokket, PTSD'en, dødsangsten. Så det her cement omkring den del, men den holder den del på plads, kan man sige. Og der begyndte vi jo så at se, at personligheden har sin helt klare katalyserende og hvad kan man sige, den har sin helt klare enlightenment flavor, eller enlightenment katalysator. Personlighederne ved os, i forhold til vores eget personlige liv, men i forhold til hinanden, blev pludselig begyndt det sådan at gå op for, okay, der er noget med den sammensætning der, den gør noget ved vores parforhold, som ingen andre. Den gør noget ved mig som menneske, som ikke andet kan. Ja, fordi... Og det handler ikke om at knalde, og det handler ikke om kærlighed, og det handler ikke om kys, og det handler ikke om kram. Der er simpelthen noget dybere, som er meget mere lækkert end kærlighed, kys og kram. Selvom det er også det er dejligt.
Men det begyndte at lugte virkelig af enlightenment på den måde, vi forstår det nu. Der foregår et eller andet dybere omkring forvandling, som tjeneste slet ikke kan hamle op med på den gamle måde. Så det du sagde med, at vi var et umaget par i starten, og vi på en måde ikke passer sammen, så kan man jo så sige nu, vi er et perfekt par, fordi vi trigger hinandens forsvarssystemer foran eller omkring vores traumer. Konstant og hele tiden. Så på den måde, så bliver vi tvunget ind i at møde vores traumer og finde ud af, hvor langt kan vi gå, inden det bliver for meget, og vi ikke kan tåle det, og vi må sige fra, og hvor kan vi gå lige til kanten, og så kan vi hele noget af det, og vi kan få mere personlig visdom omkring hvordan vores personlighed virker, hvad for nogle grænser vi har, hvad for nogle, der er sunde, og hvad for nogle, der måske skal files lidt på. Hele det felt der har været enormt vanskeligt, men også enormt givende at være en del af, synes jeg. Ja, for man kan sige, det der så sker, det er jo, at jeg får jo nogle nye input. Johnny han følger lidt med på sin egen stille måde. Og så møder vi Mark, som har en mere, eller som også har et fokus på personlig opvågning, eller det, som han kalder individuel opvågning. Og hvor han kan inddrage, det er noget af det, vi har lært, og som smager mig så godt, som bare passer til mig. Og inddrage alle elementer i, det var jeg slet ikke klar, det ville smage så godt. Alle de dele, vi er en del af vores opvågning. Mm. Det er bare så... Det er så givende, det er så balsamerende, det er så nærende, og det er sådan som en pros, og det har det været de sidste mange år. Aha, okay, så hvad for et parforhold har vi så nu? Hvad var det nu, den her livestream, den hed? Hvad hedder den nu? Jeg forstår det her. Står det der ikke? Jeg kan ikke forstå, at der ikke står der. Kom det ikke med? Det, der holder sammen nu, står der dernede. Og, ja, der var det. Det der og var... noget... Ja, men det har vi ikke med her. Nå, det har du ikke fået med? Og du kom... Jo, fik jeg ikke det med. Du fik ikke det, der holder sammen nu, det er jo det. Jeg tror, jeg har skrevet det. Nå. Men det er fordi, vi slog den op 2 gange. Jo. Nå, det skal så lige slå. Det, der holder os sammen nu, det er jo så, at der er ikke en anden sted, vi kan få den åndelige træning end med hinanden. Og det er en dybere kærlighed, der er en dybere kram, der er et dybere kys. Der er noget, der smager. Og det er ikke som et enten eller, men bare som et fokus, der ændrer sig. Det virker som et tweak, men det er radikalt. Så det, der holder os sammen nu, er, at vi kan ikke finde noget andet sted, hvor de sider af vores personlighed, de gemte og glemte og smertefulde sider, som ligger i vores kælder, alt det kan ikke komme sammen. Nej, det kan det ikke i hvert fald. Det kan det ikke, fordi det er for godt pakket ind, i hvert fald for mit vedkommende. Jeg vil ikke gå den vej, medmindre at jeg har mødt sådan en som Linda også. Jeg tror ikke, du vil gå den vej. Nej, og det er så, man skal forstå det sådan, hvorfor bliver vi så sammen? Jamen altså, der er et eller andet med, at man kan ikke lade være. Og så er den der, det lugter af vrag. Jeg ved, hvis jeg ikke gør det, så kan jeg ikke få den. Jeg kan ikke blive trigget andre steder. Altså jeg ved, jeg vil ikke. Jeg er typen, der render fra det sted, hvor jeg kan. Jeg står ikke mere i smerte end nødvendigt, og det har jeg aldrig gjort. Og det er ikke det samme som, jeg kan stå i smerte, men ikke mere end nødvendigt. Men det gør jeg her. Jeg står i mere smerte, end jeg vil være med til. Fordi jeg kan se, at... Skal hun med? Fordi jeg kan se, at det er det eneste sted, jeg kan få den træning. Og når så man begynder at erkende det, så er det jo noget, man erkender igen og igen. Når det er her, jeg får den træning. Det er her, jeg får den træning. Selv når Johnny han ikke har været enig i det, så har jeg kunne finde, når der er stadigvæk den her træning. Og den er radikal saliggørende, den er radikal heliggørende. Den giver så dyb en helhed, at den kan jeg ikke finde andre steder end sammen med Johnny. Nej, altså der er ikke, de sider af min personlighed kommer simpelthen ikke frem, fordi dem vil jeg gå fra. Jeg vil gå fra dem, jeg vil flygte fra dem, jeg vil snige mig væk fra dem. Med god grund vil jeg smutte. Ja. Hvornår har man lyst til at gå ind i så meget ubehag? Altså
hvad kan man kalde det, den traditionelle, sådan almindelige menneskelige psykologisk forståelse, så skal man jo trække sig ud af sådan nogle vanskelige processer der. Men her, der... Skal man det? Skal man ikke det? Eller gør man ikke det? Det ved jeg ikke, det vil du sige. Instinktivt gør man vel det. Nå ja, instinktivt, men jeg ved ikke, om hvad du kalder det almindelige forstået. Ja, det er måske lidt for simpelt sagt. Men i hvert fald så er det jo i hvert fald et instinkt, der siger, at man, hvis noget det gør virkelig ondt og virkelig vanskeligt og virkelig smertefuldt, så vil man trække sig ud af det, man vil væk fra det, som jeg vil sige. Ja. Men nu har vi jo så, eller jeg har opdaget, at der er også en vej ind i det, og at der begynder også at blive mere rum omkring den smerte, så jeg ikke er så identificeret med den. Altså der er mere rum, der er mere sjæl, som er til stede sammen med, og det er så dybt og nærende, at det er meget, meget tillokkende faktisk. Og der er noget omkring det feminine og det maskuline, der bliver spejlet dybt i os, som kan virke uforeneligt, men som begynder at blive ægte, så bliver et ægteskab. Nogle tilsyneladende, hvordan mødes kold og varm? Altså der er du kold, ikke? Mm. Hvordan mødes kold og varm? Hvordan mødes nat og dag? Hvordan mødes modsætninger? Pludselig så er det gået op for os, at i hinanden ser vi vores egen dybe sådan, mangler derude i horisonten. Det er ligesom, altså det der Johnny er, som jeg synes før var så... Pludselig så begynder jeg at se, det er måske ikke så dårligt at få det spejl, for det kan jeg bruge der og der. Altså, og det, hvis jeg virkelig skal dybt med det feminine, bliver jeg nødt til at skal forstå det maskuline i mig selv. Og Johnnys tilstedeværelse infuser det. Jeg bliver simpelthen infused med det, aktiveret i det. I min egen, inde i mig begynder min sjæl at boble af det. Og jeg ser det, hvor jeg før tænkte, det er så langt ud, det bliver jeg nødt til at gøre nej. Det er sådan min stil, at blive nasty omkring. Og så opdager jeg, jamen det er jo ikke bare noget, Johnny han noget finurligt hos ham, eller et eller andet. Det er ikke kun traumer det hele. Der er også noget omkring det maskuline, jeg simpelthen ikke forstår. Og derfor har jeg ikke integreret det i mig selv. Jeg har ikke næret de kvaliteter i mig selv. For eksempel nærede jeg ikke fokus. Jeg nærede ikke koncentration. Jeg nærede ikke samlethed. Jeg nærede ikke awareness, presence på samme måde. Presence måske, men ikke awareness. Jeg nærede ikke at være så konkret, som Johnny han var. I masser af, hvad skal man sige, områder i mit liv, et rigtig godt liv, det var for eksempel i forhold til økonomi, og det viste sig faktisk, at jeg var knalddygtig til økonomi. Når ikke ADHD'en, den spillede mig et pus, så var jeg knalddygtig til det, eller er, hvis man kan sige det. Og det kunne jeg ikke opdage, før jeg havde Johnny som spejl. Så på alle mulige måder, så det har ikke kun været igennem clashes, men de clash gør, at nogle sider af mig kommer frem, som er så selvfølgelig for mig, men som man kan se bliver destruktiv eller ikke konstruktiv. De clashes, vi har, eller bare uforenlighed og uforståelighed, bringer nogle skyggesider frem i mig, jeg overhovedet ikke vil se. De clashes bringer også den daglige livsførsel, sammen med Johnny bringer også det frem, at der er simpelthen noget i min personlighed, der er noget i min sjæl, der ikke bliver kultiveret enten sammen med Johnny. Og det er rigtig godt sagt, synes jeg selv. Og samtidig med, så kalder det jo på nogle kompetencer i vores sjæl, eller i vores, måske også i vores underbevidsthed, altså, som vi ikke har opdaget. Altså kompetencen til at arbejde dybere med de her skygger, som vi får set, den her feedback, som livet giver os. Ja. Det er i hvert fald sådan, det virker for mig her på de senere år. Ligesom, jamen, det er også sådan. Det er også lidt det, jeg antyder her. Ja, altså fordi først så kigger man på det, og man bliver så frustreret, man bliver magtsløs, og opgiven, det fungerer ikke, jeg kan ikke finde ud af det. Men langsomt så, efter i hvert fald, jeg er begyndt at tage mit følelsesliv mere alvorligt, og respektere det mere, og ikke være så ignorant over for det, og nedladende, det var jeg også over for andres følelsesliv. Altså, det var bare drama, og de kunne bare tage sig sammen. Det blev drama, altså føler du det samme igen, kan du ikke bare føle noget andet? Og følelser, de kører bare i ring, og de bliver ved med at føle alt muligt, og hvornår ender det nogensinde. Men
Men nu har jeg jo så fundet ind til, at jamen, der er en dybde i ens følelsesliv, som også er værdifuldt. Det er et feedback fra livet, som jeg har lukket ud. Jeg har kun taget den ene del, som var den rent mentale, tankemæssige. Og selvom jeg altid har længtes efter at mærke og fornemme noget, så har jeg ikke haft lyst til at gå igennem mit følelsesliv. Måske også fordi jeg ikke lige var klar til det, jeg havde ikke kompetencerne til det, jeg var ikke, jeg var egentlig ikke, jeg havde ikke kompetencerne til det på en måde, i hvert fald ikke. Nej, det er det, jeg mener. Sådan, det er også det, jeg kan se nu. Så sammen med Mark, der er alt det der, som du kalder også, vi har opdaget vores skyggesider, det mangelfulde, det har bare fået plads til at være en helt naturlig integreret del af det at være menneske. Vi kan ikke, hvad hedder sådan noget? Springe over det, bypass det. Nå, men vi kan heller ikke forvente, at vi kan alle de her ting, fordi at der er så meget at lære som menneske, og det er en lang uddannelse. Og enlightenment er sådan set, kan man sige, kronen på den uddannelse, som vi så har bare opdaget, når men vi er ved at tage den uddannelse, og man kan ikke forvente, at man kan alle de her ting. Det vil nærmest være sådan lidt arrogant og ignorant at tro, at man kan det hele. Ja. Fordi på baggrund af det har jeg da i hvert fald punket mig selv for, at det kan du ikke, noget, du kan finde ud af det. Du kan lige skal opgive, fordi at du er så inkompetent. Ikke? Altså, og der i ligger der, jeg tror, jeg skulle kunne noget mere på nogle bestemte områder, og det jeg selv indeholdt, det har ikke nogen særlig værdi. Jeg skulle have nogle kloge mennesker til at sige, hvad der var godt, eller klaverjante til at tune ind, eller hvad det var. Nu er jeg ligesom begyndt at tage det op, og være min egen autoritet, og lande i mig selv, og synes, det har en værdi, men også en næring, og en healing, og en dybde, som er virkelig lækker. Og det er mindblowing, hvordan at opdage ens egen ignorance, og opdage ens egen uvidenhed. Altså det, jeg før sådan synes, du var lidt latterlig omkring, det er nærmest blevet det, jeg fuldstændig mangler. Og det kan andre godt sige at sige, ja, det er projektion og sådan noget. Men at opleve det på sider, og opleve så mange blind spots, at man kan også sige, fordi blind spots lyder også, som om jeg kommer ind med en fejl, og det gør Johnny også, men det gør vi jo ikke. Men det at gå sådan soulmate-vejen, det er jo i den grad, og se om jeg kan beskrive det, altså hjertes vej på den måde, at det handler ikke kun om kærlighed, men det handler om at ægte dualitet. Det handler om harmonisering og integration af polariteter. Det oplever jeg som hjertes vej, at man i den grad ægter noget, som er tilsyneladende uægtet, svært at ægte, eller man opdager, for at det har altid hængt sammen. Det vil sige, hvis jeg skal dybere med det feminine, bliver jeg helt nødt til at skal dybere med det maskuline. Hvis jeg skal dybere med den pol af mig, bliver jeg nødt til at skal dybere med den pol. Det hører sammen. Så gå den her vej, gå soulmate-vejen, eller hvad vi kalder det, handler i den grad om at integrere og ægte sider, som er duale. Og der kommer det non-duale ind. Det er der, vi begynder at smage stille og roligt det non-duale, når vi virkelig får kultiveret gennem den spejling der. Så det er ikke kun traumahealing, der er det i den grad også. Det er ikke kun kælderhealing, der er det i den grad. Altså, vi ser vores kælder. Altså, jeg ser virkelig mange trælsider af mig selv. Men det er også den oplevelse af, wow, hvis jeg virkelig skal blive et helt menneske, så skal jeg se, hvor de positive og de lyse skygger af mig selv. Ja, og det har jeg ikke kunnet uden dig. For det kalder jo virkelig på non-dualitet, på the enlightened view, og kunne tage sine skyggesider ind, og kunne tage sig selv ind, som man er, synes jeg i hvert fald, kalder på at arbejde dybere med ens sjælskvaliteter. Det non-duale perspektiv, hvis man kan sige det sådan. En anden ting, som jeg også lige fik lyst til at sige, det er jo, at man kan godt beskrive enlightenment-processen som bevidsthedsudvidelse. Man udvider sin bevidsthed. Det er i hvert fald ofte nævnt sådan, og det synes jeg stadigvæk holder til dels, at det også er en bevidsthedsudvidelse. Men der, hvor jeg synes, jeg har ændret det, jeg har ændret mig, som jeg
at tage et skridt væk fra det, som jeg troede tidligere. Det var, at bevidsthedsudvidelse for mig var sådan en udvidelse, kan man sige, ud i det kosmiske. Ja. Altså ud ind i de indre verdener, de højere verdener, de såkaldt højere verdener, mindre formløse verdener, det buddhiske plan, og det, der var højere. Man skulle ligesom udvide sig der ind i det mere, hvad kan man sige, rene kærlighedsbevidsthed, den buddhiske bevidsthed. Hvor det jeg nu oplever, det er, at bevidsthedsudvidelsen, den er jo også ind i det personlige liv, ind i det fysiske liv. Og det er jo det, alle de kriser, alle de clashes, vi havde og stadigvæk har, de viser jo bare, at vi kommer fra et sted, hvor vi ikke har, altså fra et åndeligt sted, hvor vi ligesom på ny må opfinde, hvordan er vi så åndelige som individer, og som mennesker, og som personer. I hvert fald i det her liv, kommer vi fra den side af. Ikke? Jo. Så det jeg har sådan mærket og konkluderet omkring det er jo, at den spiritualitet, men også religiøsitet, der har været på jorden, måske lige indtil nu i hvert fald, det er det, man kalder en ascension spiritualitet, altså en opstigningsspiritualitet. Vi skal op i lyset, vi skal ind i paradis, vi skal på en måde frelses, vi skal på en måde væk fra det personlige liv på jorden, og så ind i et perfekt paradisisk tilstand. Og hvis ikke vi kan komme væk fra vores kroppe, så skal vi have det manifesteret på jorden, den perfekte partner, det perfekte job, sjælspartner og perfekt ren kærlighed og lys og positivitet og alt det der. Og det er selvfølgelig også lækkert, og det hører jo også med. Men det kan bare ikke stå alene. Og ligesådan med sådan den spiritualitet, der vil stige op i lyset og bare integrere lyset. Hvor jeg synes her, at nu så bliver det ikke så meget en ascension, det er også en, descension. Descension, nedstigning. Altså det er også en nedstigning, fordi fra sjælens perspektiv, den stiger ned i stoffet. Eller ned i det fysiske, tror jeg, man vil sige. Og lærer ved at være fysisk menneske. Så den har en descension aspekt i sig, som måske har været ignoreret i mange spiritualiteter, synes jeg i hvert fald, dem jeg har stiftet bekendtskab med. Så det er det nye, synes jeg, at der er en descension. For dig. Ja. Frem for ascension. Men ascension hører jo også med på en måde jo. Så det bliver bare mere helhedspræget for mig, synes jeg. Jeg kan godt lide at sige, at jeg kommer hjem til mig selv, og jeg realiserer selv. Jeg realiserer mit selv. Det vil sige, ascension og descension kan være værktøjer. Og det jeg opdager, det er i parforholdet, at inde i mig er der noget, jeg ikke var bevidst om. Og jeg kan kun se det i hverdagens finurligheder, i seksualitets samliv, fysisk samvær, men også bare nærværet i hverdagen. Jeg kan kun se det her i min hvad kan man sige, daglige gænge. Jeg kan kun se det i min relation med Johnny. Og jeg kan realisere det kosmiske, og jeg kan realisere kvaliteter fra det universelle her i mit daglige liv. Der er ingen steder, jeg skal hen i mit parforhold, og det mit parforhold gør ved mit liv, realiserer jeg den, jeg er. Og det har jeg ikke kunnet uden Johnny. Så når nu den her livestream, som hedder, hvor er vi i dag? Hvor det var? Vi holder os sammen nu. Ja. Fuck, det irriterer mig, at jeg glemte at skrive. Men det står lige dernede. Jo, men det irriterer mig, at jeg har glemt at skrive det der. Kan du ikke redigere det nu, mens den kører? Det kan du måske. Det kan jeg ikke, det er din telefon. Ja, det kan du ikke. Men så plejer jeg at gøre det, jeg redigerer den undervejs. Så skal du op under opslag, måske. Jamen ja, det ved jeg godt. Jeg var lige ved at se, hvad du ved, det der. Det, der holder os sammen nu, det er det, jeg kaldte det. Ja. Så det, der holder mig sammen med Johnny nu, det er, at kun gennem denne her relation kan jeg se mig selv på alle mulige områder. Altså ikke kun kælder og skygger og traume, men også det. Men især også kan jeg se de lyse skygger. Kun gennem mig selv, kun gennem mit parforhold, realiserer jeg og kultiverer jeg
kompetencer, jeg ikke anede, jeg havde, men som jeg måske har nedgjort, eller troede, det var andre forbeholdt. Så det er en gave, som er større end parforholdet. Den gave ved at være i parforholdet bliver meget større end parforholdet, og den bliver det hele værd. Fordi John og jeg har stadigvæk smerter og kriser sammen. Men fordi vores omdrejningspunkt er, og fordi mit omdrejningspunkt er, at realisere mig selv, og smage den del af en selv, der er så fantastisk, der er så fuld af enhed, helhed, samhørighed med verden, og smage de dele af mig, der er så, hvor jeg er kilden til kærlighed. Det kommer ikke oppe fra Storbjørn og Lillebjørn og Venus. Det er min egen fucking kilde til kærlighed, der bliver kultiveret igennem det her parforhold. Og smage det gennem parforhold bliver langt større end parforhold, selvom det også er parforhold, der bliver stepping stone. Selvom det er parforholdet, og der bliver kærlighed mellem John og jeg, men kærligheden til mig selv og kærligheden til livet bliver kultiveret igennem den ekstreme diamantskabelse, der sker, det pres, der er i mig i forhold til Johnny. Og det kræver alt af mig. Det kræver al min stemme, det kræver al min vilje. Og så har jeg en ingrediens, som ikke mange har, når de ikke har vedholdenhed som Johnny. Fordi Johnny er her jo, fordi han er vedholdende. Og han kan ikke andet. Og det er vejen, vi går. Jeg er her jo, fordi at jeg er bange for at være alene. Og jeg kan huske, da jeg var yngre, der havde det sådan, at det var så pinligt, at jeg var bange for at være alene, og jeg ville så gerne være i parforhold. Indtil jeg begyndte at lukke lunden. Det, at jeg er bange for at være alene, det gør simpelthen, at jeg ikke flygter ud i en skov og dyrker grøntsager og alene bor, ligesom jeg var i mange liv tidligere i kloster og sådan noget. Det, at jeg er bange for at være alene, det gør, at jeg søger selskab og opdager, at jeg er skidegod selskab. Jeg har en stor relationel kompetence, som mit trauma har slået i stykker. Så det, at jeg er bange for at være alene, det gør, at jeg trækkes ind i relationer, jeg trækkes ind i livet, og jeg trækkes til ved at være her, fordi Johnny bliver mit anker. Og langsomt overfører jeg ankeret til mig selv, ved at ture være i verden igen. Så det er den ingrediens, jeg har, når ikke man har vedholdenhed. Så kan man have nogle traumer. Jeg har set det igen og igen i mit liv, hvordan traumer har været ikke bare noget, der er sket mig, fordi jeg har været et offer, men som er i den grad katalysator for, at jeg gør noget bestemt og undlader at gøre noget andet, for eksempel at flygte. Ikke? Ja, så de kriser og de vanskeligheder, vi har og med at se os selv og vores skyggesider og alt det der, det er virkelig noget, der kalder på at blive dybere connected med sig selv og blive mere centreret i sig selv, og det er så også det, der er sket. At det har været så vanskeligt, at det har været nødvendigt, og ja, hvad skal man sige, altså, det har kaldt på Det kalder på sjælskræfter. Ja, De sjælskræfter, som vi i starten troede, at hvis det var, vi ignorerede personligheden og gik efter sjælen, hvad end det så var i den forståelse, så kom det hele til os. Søg først Guds rige, og alt andet skal vi give i tilgift. Og det var så forståelsen, gå ud og tjene, vær i verden, og tjene verden, og så skal alt andet nok blive givet i tilgift. Sådan forstod vi dengang. Men nu, der er det ligesom, lidt det modsatte. Altså det bliver værktøjer til at søge sin egen enlightenment. Altså komme dybere i sig selv, tættere på sig selv, sin egen sande natur, som er det som enlightenment. Det er realisering af sin egen sande natur. Men ikke som en ascension, men som som en del af ens individualitet, at den er central i det. Altså man realiserer også sin personlighed. Særpræg, hvis man kan sige det sådan, og realiserer det så dybt, at det bliver til dybe sjælskvaliteter. Det smelter sammen i sjælskvaliteter, vil jeg sige, på en eller anden måde. Ja, fordi nu snakker vi jo også, fordi vi er jo ikke enlightened på den måde, så vi snakker jo også, som vi har forstand til et. Altså vi snakker jo i forhold til, hvor vi er nu, og hvor vi kan smage det peger hen af.
Og jeg kan bare sige igen, at det er kun igennem et parforhold, at der kan ske den her dybere alkymisk proces, den her sådan diamantskabelse, som er nødvendig for at blive videt ind og velsignet ind i min egen realisering af, hvem jeg i virkeligheden er. Og hold kæft, det er vildt at opdage, at det, som jeg søgte så inderligt i hvert fald opleve, det var min selvoplevelse, var, jeg søgte så inderligt parforhold, fordi det skulle give mig noget. Altså, og det skulle komme udefra, uden at jeg egentlig vidste, at det i virkeligheden gav mig, det kommer indenfra. Så der bliver, igen som du siger der, parforholdet og de ekstreme vanskeligheder, der er her i vores liv, de bliver værktøjerne til at opdage, det jeg søgte i dig, det har jeg selv. Ja. Og jeg snakker ikke kun kærlighed. Altså for helvede, jeg snakker ikke kun kærlighed. At så var det hele bliver oplyst i kærlighed, og vi bliver dybt kærlige. Jeg snakker om et hav af sjælskvaliteter. Et hav af empowerment-kvaliteter. Et hav af hvad skal man sige, af guld. Som er alt sammen i bund og grund kærlighed. Ja, og visdom, ja. Men ikke parforholdskærlighed. Altså den er næsten sekundær, synes jeg efterhånden. Altså den kærlighed, jeg oplever, der kultiveres i mig, eller empowerment, evnen til at bare stå i mig selv, og være til stede med mig selv, og lande i mig selv, og opleve de kvaliteter, får jeg igennem dig, ikke af dig. Tværtimod, så har jeg jo været i vildt skuffet, det kan jeg lige skal sige, jeg er jo vildt skuffet, og John han ikke er det ene, og det andet, og det tredje, og det fjerde. Og noget af det har været på sin plads og været skuffet omkring, som har kultiveret nogle ting i dig. Men andre ting har simpelthen ikke kunne lade sig gøre, fordi min længsel er gået dybere, det er at finde det i mig selv. Og det ved jeg da, sådan har du da også haft det med mig. Det var da en frygtelig skuffelse at pludselig opdage. Hende der, hun er ikke det der feminine, bløde, søde kærlighedshav, der bare kommer over mod Johnny. I stedet for så hun en bitch, der har krav, og dit, du der dat, og råber og skriger hver anden øjeblik. Hvad er det for et åndeligt? Ja, hvad skal det til? Hvad fanden er den der Carly der? Kan vi ikke bare hygge os for så sidde i fred? Ja. Men altså, ja. Så det, der holder os sammen nu, er egentlig også det, der bragte os sammen. Vi søger noget dybere. Vi var bare ikke klar over dengang, at det var så dybt. Og så begynder det også, som du siger, at smage så lækkert, altså visdommen om det personlige liv, vores egen, men også på den måde at forstå andre menneskers personlige liv og udfordringer og smerter og vanskeligheder, synes jeg også er et fundament, hvor man får mere forståelse og måske ovenikøbet medfølelse for de vanskeligere mennesker og menneskeheden som helhed sidder i. Fordi man kan mærke selv, hvor svært det er at blive menneske. Ja. Så den visdom og den indsigt, synes jeg også er guld værd. Ja. Det er det. Det er som at gå i en anden mands mokassiner. I 10 dage, det siger en. Og det er vel måske noget af det, der virkelig er kommet bag på mig, hvor vanskeligt det egentlig er at blive enlightened, og hvor vanskeligt den menneskelige uddannelse er. Altså, ja. Jeg troede, jeg var sådan ved at være næsten i mål, faktisk. Det er sådan en følelse af at være kommet i mål, og så pludselig så bliver man slået hjem, ligesom i Ludo. Ja. Det var det faktisk. Det er nok, hvis vi skulle sige, hvor er vi nu? Jamen, vi blev slået hjem. Altså, vi knaldede bare derudad. og det kørte bare. Og så blev vi slået hjem. Der kom en 6'er. Og så blev vi slået hjem og slået hjem. Nej, vi er nødt til at starte forfra. Ja. Jeg ved ikke, om vi skal holde nu, Johnny. Jo, det tror jeg. Irriterer mig, jeg ikke får sat den overskrift. Men det gør jeg så nu. Det gør det så. Lige om det er noget med algoritmerne. Ja, jeg ved det. Er derfor. Okay. Ja. Det var det. Farvel. Det var det. Kan I have det? Jeg holder et webinar, der hedder Individuel Spiritualitet den 7. december fra 10 til 12 on Zoom, på Zoom. Det er et webinar på Zoom. Det kan du være med til. Det koster 450 kroner. Du kan følge os på vores YouTube-kanal. Du kan følge os på vores profiler. Du kan komme ind. Du kan snakke med Johnny om at komme ind i tempelgruppen. Der er nogle bestemte krav til at komme derind, men det er også et sted, hvor der mediteres og hvor der udveksles. Og det er der, vi er lige nu, i hvert fald i vores fælles rejse. Jeg laver nogle ting selv, der hedder Selv som en gudinde uden skam, hvor jeg hjælper kvinder med at realisere sig selv gennem
det at være selvstændig, det at have en selvstændig business. Og leve af sit livelihood, leve af sin passion. Rigtigt. Ja. Vil du vide mere om det, kan du også se det ind på vores profiler. Altså webinarer. Ja. Og der er også et link til, ja, men den så række ud, fordi der er et link til alle mulige steder. Men række ud bare direkte i Messenger, hvis der er noget, du vil vide, eller noget, du vil connecte med os omkring. Ja. Så kan du bare sige god weekend. Fortsæt god weekend. Ja. Kan I have det? Alle parforholdsknallerne derude. Det er så slutbemærkningen. Vi ses.